pass my team. Thank you.
起床。Kører det ind om pinden her, så nu er det jo pisse kedeligt at kigge på. Det hele det. Det hele det kører det ind på pinden. Det var ikke mig ude på bordet.
102.
siden. Hej.
90. Thank you.
68. Thank you.
34. Skal vi gøre det rigtigt, Heine? Ja, ja. Det har vi så også gjort 25 gange i træk. 25 gange i træk. Og rigtigt hver gang. Thank you.
8 eller sådan. Hold it. Thank you.
4. Yes, Father.
74. Nej, han har ikke svin, men han har heldig knap, så han kan fortsætte. Altså selve ballen er position, men ikke pointen. Så er pointen er det ikke engang. Men de fleste af de klap der, de går endnu i færden i lort. Det er jo